Men vi har aftalt, at du lige skulle vente, ikke også, Frida? For nu skal vi lige synge de 4 vers der. Og I er med på, at det er den gamle fødselsang, som Albert har valgt. Så nu tæller jeg til 3, så begynder vi. 1, 2, 3. I dag er det Albertes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjem fra børnehave går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest. Og den, som kommer med som gæst, får dejlig chokolade og kager til. Hvor smiler hun, hvor er hun glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også far, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor. Hurra, hurra, hurra. Gid Alberte længe leve må, og sine ønsker opfyldt få, med dejlig chokolade og kager til. Så skal vi råbe hurra. Kom her. Og der var 3 lys i lagringen. 2 små reaktioner. Er I klar? Luca, kig på mig, så siger vi 1, 2, 3. Hurra! Hurra!